Hej derude. Jeg har startet et nyt projekt, der hedder projekt ud og give folk en oplevelse af, hvad hypnose er. Gerne sjov med hypnose. Så det næste stykke tid, så vil jeg forsøge at komme ud til en masse mennesker. Give dig nogle oplevelser af hypnose. Så du kan jo lige skrive i kommentarfeltet, hvem du synes, jeg skal tage ud og besøge. Både kendte som ikke kendte. Måske endda dig selv. Jamen skriv til mig, og så er det værd. Vi finder ud af noget. Jeg vil i hvert fald gerne komme ud og skabe noget sjov og nogle oplevelser. Så du, I kan blive klogere på, hvad hypnose i virkeligheden er. De allerførste, jeg har fået lov til at tage ud og give en oplevelse, det er Signe Krav og Rasmus Lindbjerg. Så dem vil jeg nu tage ud og besøge, lave noget hypnose. Hvis de er meget modtagelige, så finder vi ud af at lave en masse sjov. Men i hvert fald følg med i den her video for at se, hvordan den oplevelse den blev sammen med dem. Vi sidder jo her grundet noget hypnose-sjov. Og jeg skrev til dig, Signe, om du kunne tænke dig en oplevelse med hypnose, og du er rimelig frisk, rimelig åben, så det er jo dejligt. Indgangen til det, så vil jeg gerne vide, kender I noget til hypnose? Og hvad kender I til hypnose? Og altså, har I prøvet noget? Jeg har aldrig prøvet det, jeg har kun set de der videoer sådan på nettet, hvor man ser en, der gør sådan her. Ja, så, ja, præcis. Så jeg, ja. Jeg har lige set en del videoer, ja. Jeg har aldrig prøvet det. Har aldrig prøvet det. Jeg vil sige, at jeg har også hørt, at det er noget, hvor man kan sådan afvende sig med, du ved, sådan ting, man er bange for, eller hvis du har en for stor sukkertrang eller et eller andet, så kan du også sådan blive afvendt. Ja, for eksempel. Ja. Så du kan også, det kan også hjælpe nogle ting, som du har lidt svært ved selv at opgive. Ja. Ja, et eller andet. Men jeg tror, jeg har haft, som hvis jeg skal være ærlig, har jeg sådan altid haft sådan lidt sådan en ting med, om det er noget, der virker på mig. Men altså, jeg gør mit allerbedste for at være åbensindet omkring det. Ja. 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 Jeg har selv haft lidt svært ved at tro, sådan virker det virkelig, så nu vil jeg meget gerne selv prøve, ja, at se. Oplevelsen af, er det rigtigt, er det ikke rigtigt? Ja. Ja, cool. Nå, lad mig fortælle bare lidt mere om, så I ligesom er introduceret om, hvad er hypnose. Man er i trance hver dag. De gode eksempler. Inden man sover, inden man vågner, kommer man igennem en trancetilstand. Så det er et stadie imellem at være fuldt bevidst og til stede og ligge og sove. Så sådan midt imellem. Og til enhver tid, når man er i hypnose, så kan man altid sige, det har jeg ikke lyst til at åbne øjnene, og så er man sådan her ude af hypnosen. Så der er aldrig nogen, der kan tvinge noget til noget, som man ikke har lyst til. Det er en af de der lidt fordomme, at oh nej, han kan få folk til alt. Ja. Nej, man har en grænse. Grænsen er, hvor folks morale er i virkeligheden. Det er der, den ligesom stopper. Så i bund og grund, så kan det hele blive sjovt. Det er ikke alle, der bare sådan her kan ryge i trance, men alle er i trance, som sagt. Men det er sådan i princippet, hvad hypnose er. Okay. Så et i åbensindet, det er allerede en god hjælp til, at hypnose skal nok virke på jer. Det næste er, at vi finder ud af, jamen er I meget modtagelige, er I mindre modtagelige. Og lige meget om I meget eller lidt, så kan man godt få nogle oplevelser af, om okay, var det det. Jeres bevidsthed vil også være med på sidelinjen. Så det, der er mit mål, det er egentlig at få jeres bevidsthed til at sætte jer heroppe i hjørnet og bare kigge på og sige, at det er da meget sjovt, at min underbevidsthed ved det og ved det og ved det og ved det. Og altså, nej, det vil jeg ikke, bum, så er man ude af hypnose. Så det er der, vi er. Okay. Ren leg, ren hygge. Okay. Og I stiller alle de spørgsmål undervejs, som der nu måtte være. Det er også bare værre, at I bare er et sted, hvor det er fantastisk. Så i virkeligheden, ja, så er det altså alt hypnose, det er selvhypnose, og det er sådan egentlig et boost af sig selv. Gør, okay, sig selv endnu bedre. Som du sagde med alt det her med at kunne hjælpe med sukkertræng, rygestop og sådan noget, det er også det er folk selv, der ligesom kommer frem til. Jeg har bare lært nogle værktøjer lige der, at få hjulpet den rigtige vej. Men i virkeligheden, så bruger jeg folks egne ord. Og alt, hvad folk vil, som jeg vil spise mindre sukker, det er som regel, fordi man har en konflikt med sin underbevidsthed. Der er en underbevidsthed, der siger, vi skal have noget mere sukker. Lad os lige tage noget mere sukker. Og dermed så vinder den. Så er der også den anden, som alle kender, at jeg skal ikke tage sukker, så bliver jeg tykkere, og hvad der nu er argumenter. Så det er vores underbevidsthed, der ligesom snakker med os selv, og det kender I også til. I har en kamp med sig selv hver dag med et eller andet, ikke? Ja, det og det er så dem, man kan gå ind og booste i underbevidstheden med, jamen skal den anden part ikke have lov at bestemme lidt mere? Og så kan man egentlig få parterne til at blive mere enige om ting, og dermed få sukkertrang væk. Eller rygestop uden plaster, e-cigaretter i stedet for, altså alt muligt andet. Ja. Så selv med skeptisk, så er det ikke et problem. Så det er bare fordi, man kan ikke mærke trangen til det længere, eller bliver man lidt sådan, at jeg kan ikke lide at ryge? Det er jo, hvad folk selv beslutter. Så det vigtige for mig, det er at vide, hvorfor er det, du ikke vil ryge? Bedre økonomi, sundere hverdag, røg lugter. Allerede der er der tre gode argumenter. Det er det, man så booster i underbevidstheden. Ja. Jeg kan godt være, at vi lige skal gøre noget med min sukkertræng. Synes du, det er så slemt i? Jeg æder hele tiden. Altså, jeg kan ikke gå en dag uden at spise noget sødt. Jeg har spist mange gange om dagen. Men så er det, som jeg også sagde tidligere, er det så et kæmpe problem, eller har du egentlig styr på? Altså, du ligner jo ikke en, der spiser sukker dagen lang. Altså, er det sådan, kan vi godt gå herfra
måske hypnotiseret, eller sådan, stopper det med tiden, eller kan du få det til at stoppe sådan? Jeg kan få det til at stoppe sådan her, okay. Og jeg gør det også, inden jeg går herfra. Ja. Men i virkeligheden kan man godt lægge nogle ting i folk, som så varer ved i et stykke tid. Men det er stadig kun med, at din underbevidsthed accepterer det og siger, at det er meget sjovt. Okay. Så igen, den vil have en ende, hvis man ikke synes, det er sjovt. Ja. Hvis man synes, det er sgu fedt, det er fedt, jeg spiser mindre sukker. Til sidst, så tænker du ikke over det, for det er din nye virkelighed. Okay. Det var amazing. Det er fantastisk. Ja. Det er super fantastisk. Godt. Så der jeg svinger sådan her, sidder sådan her, og så skal der lidt fokus på og lige lege lidt med på en fantasi. Men hvis I kigger på de to fingre og bare bliver ved med at stige imellem det mellemrum, der er, så vil I langsomt også mærke, at de her fingre, de vil være som sådan to magneter, der bare ryger tættere og tættere på hinanden. Og jo mere I prøver at forsøge at holde dem fra hinanden, så vil de helt automatisk faktisk ryge tættere og tættere og tættere på hinanden. Og I bliver bare ved med at fokusere på det der hul, der bare bliver mindre og mindre imellem fingrene, og de vil bare ryge tættere og tættere og tættere. Og man prøver måske at forsøge at holde dem lidt igen, men helt automatisk, så er det bare som om sådan to magneter ryger tættere og tættere og tættere. Og til sidst, så vil de bare sætte sig fuldstændig sammen. De vil bare sætte sig fuldstændig sammen, når de ryger tættere og tættere og tættere. Man kan næsten ikke se imellem det hul der ved sine. Og det samme med Rasmus. Dine hænder, de er også bare på vej langsomt til at blive tættere og tættere og tættere. Lige præcis. Lige præcis. Bare mærke, at de bliver suget endnu mere ind. Vi sætter lige lidt elektromagneter på, så de bare siger svuk lige om lidt. Lige om lidt, så ryger det bare lige direkte ind, og så sætter de to fingre sig sammen. Bare blive ved med at fokusere på, at de ryger tættere og tættere og tættere og tættere. Og lige om lidt, fordi de er så tæt, så vil det bare sige svup. Og prøv at tænke over det, Rasmus. De er lige ved at være der. Prøv at tænke lige up, så vil de ryge ind, og du kan nærmest ikke holde igen. Lige præcis. Og Signe er også ved at være der. Lige præcis. Bare blive ved med at se, at de ryger tættere, tættere og tættere. Jeg skruer lige lidt op for magneten. Lige præcis. Og nu ryger de helt sammen. Bare slip fokus på fingrene igen. Og bare slip fingrene igen. Ja. Ja. Var I med til at gøre det, eller skete det lidt af sig selv? Hvad er jeres oplevelse af det her? Mm. Den her lille bitte ting. Jeg føler faktisk, der var en eller anden form for magnetisk tiltrækning på en måde, hvor det var, at jeg, det ved jeg ikke, altså sådan, jeg følte, at om det er fordi, at fingrene begyndte at læne sig mere ind mod hinanden, eller et eller andet, men der skete jo noget fysisk med, at de kom tættere på hinanden. Jeg følte faktisk ikke, at jeg hjalp særlig meget. Nej. Nej. Følte du havde en følelse af, når nu jeg sagde til dig, prøv lige at holde dem igen, at det var forholdsvis svært? Eller gav du det ikke et forsøg på at... Jeg tror ikke, at jeg sådan gav det så meget modstand, hvis jeg skal være. Nej. Jeg tror egentlig bare, at jeg sådan prøvede egentlig at holde det, som jeg gjorde, og så bare se, hvordan de sådan måske lidt naturligt førte sig sammen. Ja. Ja, jeg tror også, altså sådan, det skete bare, men det var ikke, fordi jeg sådan kæmpede for at holde dem igen. Men der til allersidst, altså der synes jeg ikke, ved, det var mere fordi du sagde sådan. Ja, den skulle lukke. Ja. Ja. Så både noget underbevidsthed, der siger, yes, det vil jeg gerne, og noget bevidsthed, der siger, jamen, jeg vil jo nok godt kunne. Ja, selvfølgelig kan man bare slippe fingrene fra hinanden igen. Så jeg er et meget godt sted allerede nu. Det er ret fedt. Ja. Okay. Nå, jeg følte, jeg var dårlig. Jeg troede, jeg var dårlig. Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Okay. Det næste, sætter fingre sammen. Sæt dem fuldstændig sammen sådan her. Og tryk alt luft ud af fingrene, og så stræk armene herudtil. Det kigger vi på, vi gør nu. Yes. Og så bare strække armene ud, og I kan nemlig sidde med åbne øjne. Hvis I får lyst til at lukke øjnene, så er det også okay, hvis det gør, at en forestilling kunne blive bedre. Og igen leger vi os bare lidt ind i det her. Og hvis I lige trykker det allersidste luft ud, som jeg overhovedet kan. Perfekt, og strækker armene så meget, I nu kan. Så glemte jeg bare lige at sige, at prøv at forestille jer, imellem de her fingre, så har I lige prøvet en hel masse lim på fingrene. Og allerede nu vil I langsomt kunne mærke det her lim faktisk løbe ud imellem fingrene. Det fede er, at det er en super stærk lim, som gør, at de her fingre, de vil sidde fuldstændig fast. Fuldstændig sammen om lidt. Når de lige får lidt tid til at sætte sig fuldstændig sammen og fastere og hårdere, at de bare bliver sat fuldstændig sammen. Limen, der bare løber ned. I har måske endda døbet dem en ekstra gang ned i en limbøtte, for at være sikker på, at der bare er lim rundt om hele fingrene. Og det fede er, at det er en super lim, som gør, at de bare sidder endnu mere sammen, endnu mere fastere sammen. Og jeg begynder også at køre gaffeltape rundt om fingrene på jer, gaffeltape hele vejen rundt. Så om lidt, når I skal prøve at forsøge at slippe de her fingre fra hinanden, så vil det være fuldstændig umuligt for jer. De vil være klistret sammen, sat sammen, sidde fuldstændig sammen, fastere, hårdere, fuldstændig hårdt, fastere som en masse. Måske metal, der bare er smeltet sammen, og nu er sat så godt sammen, at lige meget hvor meget I forsøger og prøver at få fingrene fra hinanden, så vil det bare føles og være som om, at det er en fast enhed. Fastere, hårdere, hårdere, lige præcis. Og Rasmus, du kan bare åbne øjnene. Og så om lidt, fra 1 til 3, når jeg har sagt 3, så kan I bare prøve at forsøge at tage de her fingre fra hinanden. På 1, 2, 3. Cool. Kunne godt lade sig gøre. Jeg tror, jeg blev distraheret, fordi da du rykkede stolen, så kunne jeg ikke lade være med at tænke på tæppet. Ej, stop! det var sådan, fuck. Det er nemlig mig, der har kontrol. Er det svært at være problem? Er det et problem? Nej, det behøver ikke være et problem. Okay. Cool. Er det meget mærkeligt, at vi kunne det? Nej. Nej. Overhovedet ikke.
Der er sådan cirka 10%, der vil blive fanget af, at de har en virkelighed af, at de sidder fast. Okay. Nå, okay. Dermed er det heller ikke noget problem i, at det næste, at det ikke også nok skal lykkes. Nej, nej. Så det er egentlig mere for at sætte jeres tanker lidt i gang. Ja, okay. Så hvis jeg må starte med Signe. Det må du, skal jeg bare cool. Nej, du bliver siddende. Okay, ingen ja. Problem. Okay. Ingen problem. Så sætter jeg mig her. Nå, cool. Nu skal jeg tilbage til den der tanke om, når nu slapper af, så kender du det her med bare, det er dejligt, og vi skulle have den til at eksplodere i hele kroppen på dig. Mm. Til enhver tid vil du kunne holde balancen, når du vil sidde der og være fuld i balance. Så det eneste, det vil være at overkroppen og armene og det hele bare føles dejligt og afslappet. Og det vil ske helt automatisk, når du hører ordet sov og eller der sker noget pludseligt. Er du med på den? Godt. Så skal vi lige have gang i vejrtrækningen. Og kan du sætte dig en lille smule ud på sofaen? Godt. Og må jeg låne din ene hånd? Og du er rimelig afslappet allerede. Hold kæft, du er god. Cool. Så prøv bare med sådan en god dyb indånding og sådan. Og så bare allerede mærke, når du puster ud, at der kan komme noget mere ro i dig. Og lige en gang til. Hvor skal jeg kigge hen? Bare kig herover mod mig. Og du er allerede dejligt afslappet i armen. Lige præcis. Og prøv bare at fokusere her på min hånd. Bare fokusere her på hånden. Og bare blive ved med at tænke på vejrtrækning. Fokusere på hånden. Og sov. Dybere, dybere, dybere. Og bare mærke, at du langsomt, men roligt, bare falder mere og mere ind i dig selv. Og du kan bare mærke roen, afslappetheden, og du bare falder endnu længere ned. Og endnu dybere. Dybere, dybere, dybere. Bare endnu mere afslappet. Og om lidt, når jeg tæller fra 1 til 3, så på tallet 3 vil du åbne øjnene og være fuldt til stede. Men næste gang du hører ordet sov og eller der sker noget pludseligt, vil det bare gå endnu hurtigere ind i hele kroppen på dig. Vil det bare eksplodere, og det vil blive endnu mere fantastisk næste gang. Prøv bare at mærke roen allerede nu. Bliver endnu mere afslappet, endnu mere afslappet. Lige præcis. Dybere, dybere, dybere. Og gør dig klar til at komme fuldt tilbage på 1, 2, 3. Rimelig uskyldigt, ikke? Jo, jeg er lidt forvirret. Du er lidt forvirret. Cool. Men ikke noget ubehag eller noget som helst. Cool. Jeg prøver bare at kigge her på hånden igen. Og så dybere, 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 dybere. Mærk roen bare blive endnu dybere. Og endnu mere afslappet. Og næste gang du vil høre ordet sov, så vil du bare sådan på 10 sekunder smelte endnu mere sammen. Måske tilbage i sofaen, måske hen over Rasmus, måske endda bare flyde ud ned på gulvet. Så prøv bare at komme tilbage igen på 1, 2, 3. Bare åbne øjnene. Meget fint, ikke? Og sov. Dybere, dybere, dybere. Bare mærk, hvordan det hele bare bliver endnu mere afslappet. Og går endnu dybere. Og endnu mere roligt. Lige præcis. Og mærk lysten til måske bare lade dig falde hen. Lige præcis. Lige præcis, og bare mærk roen og blive endnu mere afslappet. Endnu mere dyb. Lige præcis. Bare mærk omgivelserne omkring dig, alle lyde, alle stemmer. Det vil bare gøre, at du går endnu dybere, og at du er endnu mere afslappet. Og med vejrtrækningen. Bare mærk roen. Mærk hele den her fede følelse af at være her. Være i dig selv. Roen. Lige præcis. Lige præcis. Og igen på tallet 3 vil du åbne øjnene og være fuldt til stede. Men du vil bare mærke for hver gang fra nu af, at det bare går endnu hurtigere, og du går endnu dybere. Men på 1, 2, 3. Åbne øjnene. Dejligt, ikke? Jo. Forvirrende. Cool. I chok? Jeg er fuldstændig i chok. Rasmus er allerede i chok. Jeg er i dyb chok over, hvad der lige foregik der. Cool. Jeg er lidt forvirret. Lidt forvirret. Prøv at rejse dig op. Cool. Det fede er, at du kan nå det samme bare ved at stå op, og du vil selv holde balancen og det hele. Hvad er du sådan lige kort ryger lidt fremad? Jeg tager dig med at holde din balance, hvis det skulle være noget der, men efterfølgende vil du kunne holde balancen selv. Okay. Er du klar på det? Så prøv bare at kigge. Kig, kig. Så. Dybere, dybere, dybere. Lige præcis. Bare mærk roen. Hvordan det er dejligt, at det bare bliver endnu mere afslaget. Og at du også selv holder balancen lige præcis. Bare mærk roen. Omgivelserne omkring dig. Og sådan lige om lidt, når du får lov at åbne hånden igen, så er der lige smurt lim på de her fingre, og smurt lim på begge fingre. Så hvad du nu end kommer til at tage fat i, så vil dine hænder bare sidde fuldstændig fast. Fastlåst til det, du holder i, fordi det er den stærkeste lim, du nogensinde har haft på fingrene. Bare giv mig et lille nik, når du tænker, det har jeg accepteret, og det kan vi godt lege med på lige præcis. Og så på
tallet 3, lukker du øjnene op på 1, 2, 3. Godt. Prøv lige at hilse på Rasmus. Det ved jeg. Hej. Nå. Nej, det tror jeg ikke. Det tror du ikke? Nej. Tror eller sådan, den er ikke. Den er der ikke. Den er der ikke? Nej. Godt. Jeg prøver bare at kigge her. Og så dybere, dybere, dybere. Lige præcis. Og bare læn dig tilbage. Sæt dig stille og roligt. Lige præcis. Og bare gå endnu dybere. Endnu mere afslappet. Endnu mere afslappet, endnu dybere. Bare mærk roen omkring dig. Og så gør vi det med noget endnu stærkere lim. Endnu stærkere lim på begge af dine hænder. Og så prøv bare at sætte de her hænder sammen allerede nu. Bare sæt dem fuldstændig sammen. Bare mærk, hvordan den her superlim allerede virker nu. Og når du åbner øjnene, kan du prøve at forsøge, men du vil mærke en helt vanvittig modstand i, at de langsomt sidder mere og mere sammen. På 1, 2, 3, åbne øjnene. Var der noget med de der hænder? Ikke rigtigt? Nej. Når du ligesom giver dig hen, hvor er du så henne af? Kan du mærke roen? Kan du mærke, at du sådan er til stede? Men ja, jeg også... kan godt mærke, at jeg sådan er til stede. Ja, cool. Har du sådan en, bare jeg går et sted hen, hvor jeg ikke kan? Nej. Så du er egentlig lidt, altså frivilligt også, lader dig gå med hen? Ja, altså jeg ved ikke, om kan man godt tænke for meget over det? Ja, okay. Det kan man godt. Hvis der bliver overtænkt, eller man netop har den her med, at jeg vil gerne, altså meget kontrol, så føler man, at man kan miste kontrollen. I virkeligheden får du mere kontrol. Men du var totalt gående? Nej, men alligevel ikke, fordi at jeg kunne godt sådan, altså jeg kan høre alt og sådan. Det er også meningen. Men jeg tror sådan, måske er det så, fordi jeg overtænker, fordi jeg ved i hvert fald, da jeg sad sådan her lidt længere ude, så siger du noget med, at jeg vil falde mere sammen, måske vælte, så var jeg tænkte jeg nemlig, nej, jeg vil ikke vælte ud over, og det kunne jeg mærke, at hvis jeg slappede fuldstændig af, så ville jeg sådan noget, altså trille ned. Trille ned, lige præcis. Så der er noget, der siger, ej, det har jeg ikke lyst til. Og det er jo den der, igen, det er lidt sin begrænsning, ej, jeg har ikke lyst til at lægge mig derned. Mm. Måske i baghovedet, mit kamera filmer mig ikke ned på gulvet. Nå, ej, eller, den tænker jeg faktisk, jeg var mere sådan, jeg vælter jo. Eller mit tæppe, jeg skal ikke ligge og savle på mit tæppe. Men ja, altså... du er et sted, men der er stadig noget bevidsthed, der ligger og blokerer lidt. Men lad os bare lige lege lidt videre, hvis du er frisk på det. Mm. Nu må jeg låne din hånd igen. Og du er allerede afslappet her, så du er godt med. Og prøv bare at kigge her på hånden igen. Og fokusere. Lige præcis. Og træk vejret. Og så dybere. Bare mærk. Gå endnu mere ind i dig selv. Og endnu mere afslappet. Og prøv at mærke, hvor meget der bare er ro i de her arme, og de bare for hver gang jeg nu gør det her, bare får dig til at gå endnu dybere. Endnu dybere, endnu mere afslappet. Dybere. Bare mærk roen omkring det, og især når man også gør sådan her, hvordan det bare føles dejligt i hele kroppen. Hele vejen fra hovedet, ned igennem maven, ud i benene, det hele bare føles dejligt afslappet. Lige præcis. Og så igen på 3, og bare åbne øjnene. Næste gang må du gå endnu dybere, endnu mere afslappet. På 1, 2. Dejligt sted at være, ikke? Mm. Mm. Og bare gik her. Så. Dybere. Lige præcis. Bare gå endnu dybere. Mærk roen. Mærk det hele. Og prøv at lukke op for den her kreative indre fornemmelse af ro, du har. Til at alt kunne være sjovt at lege med. Alle ting inden for rimeligheden vil være sjovt at lege med. Så nu åbne op for hele den kreative kasse inde i dig selv. Lige præcis. Bare mærk, hvordan den faktisk blomstrer lidt. Måske endda den kiler lidt fra maven og lidt ud i kroppen. Og bare blomstrer en god ro. Måske en kildende fornemmelse. Måske slet ikke i maven, måske i benene eller helt ude i armene. Men bare komme fuldt til stede på 1, 2, 3. Var der noget inde i dig? Måske da du sagde sådan med hænderne. Ja. Eller det sådan kom ud, følt som en hænderkilde. Er du kreativ med hænderne? Hva? Er du normalt kreativ med hænderne? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Jeg bruger altså filmer. Og så. Dybere. Lige præcis. Du gør det allerede rigtig godt. Og du kan bare gå endnu dybere. Endnu dybere, endnu mere afslappet. Og lege med forestillingen om, at lige om lidt, når du lukker øjnene op, så vil jeg bare have ideen om, hold kæft, hvor er det lang tid siden, jeg har set Rasmus, og hvad fanden laver han her ved siden af mig? Så vil vi faktisk blive helt vildt glad. Du vil nok smile i hele hovedet, måske hele kroppen, kan jo bare mærke, når du virkelig er en fed følelse af noget, der er lang tid siden, men nu endelig kommer den her person igen.
og du ved ikke, hvor han kommer fra. Han har ikke været her i lang tid, men han er der bare lige pludselig, og bare gør dig virkelig, virkelig glad. Prøv bare at mærke ind i allerede nu, at du kan mærke sådan en boblende glad fornemmelse. Men når du først ser Rasmus, så vil det bare blive endnu vildere, og det vil være smil, og det hele er bare godt. Prøv at give mig et lille nik, når du tænker, yes, jeg kan godt mærke den her lille følelse inde i kroppen, og den bare får lov at eksplodere, når du ser Rasmus. Prøv bare at lege med. Lige præcis. Og på 1, 2, 3, åbne øjnene. Det er meget fint, er det ikke? Jo, det tror jeg. Og Rasmus, der sidder der. Hej. Jeg ved ikke, om jeg ikke... Altså, jeg bliver forvirret, tror jeg. Du er forvirret? Fordi jeg forstår jo godt, hvad du siger. Ja. Men sådan, jeg ville også gerne være... Eller... Er du glad for at se mig noget? Ja. Har du altid været glad for at se Rasmus? Ja. Ja. Men du er forvirret, fordi du samtidig, du ved godt, at Rasmus sidder her, er det rigtigt? Mm-hmm. Så er det en konflikt, er der stadig derinde. Yeah. Og bevidstheden siger, jamen Rasmus har jo hele tiden været her, det er ikke lang tid siden. Og du kan også godt mærke lidt den der lyst til mine forslag, yeah, som det i virkeligheden er. Er det rigtigt? Yeah. Ja. Kan man ikke prøve at se, om jo, kan det? Ingen problem. Vi tager bare Rasmus. Og, okay. og jeg føler, du har nemmere ved det, end jeg har. Det er en idé, jeg har. Fordi jeg ved ikke, om jeg overtænker det, eller jeg sådan... Der kan sagtens være overtænkning over det, og noget af det kan også være, når man skal bare føle, det er sådan her. Ja. Jeg har også nogen, der siger, at jeg vil virkelig gerne, det var til min sidste show for eksempel, han ville virkelig gerne, og han havde været til et show før, hvor han også var blevet pillet fra. For man ikke virkelig modtagelig, kan man ikke bruge folk til et show, for de skal være et helt andet sted meget, meget hurtigt. Jeg kunne blive ved med at trække dig op og ned, og du vil mærke, at det bliver bedre og bedre og bedre. I virkeligheden er der ikke sådan den store grund til at bare fortsætte. Det kan også være dagen i dag, kontra hvad vi tidligere oplever, at det sidder lidt i en. Så under alle omstændigheder har du mærket noget, som du tænkte, det var sgu mærkeligt. Jamen det er det, jeg ved ikke, fordi man er sådan, jeg er meget bevidst samtidig. Ja. Men alligevel så får man også, altså for, du ved, det føles bare naturligt at sådan falde sammen. Og falde sammen. Ja. Og jeg kan se, Rasmus han tænker også, hvad fanden sker der? Er det ikke rigtigt? Jo. Men måske er det også det, sådan, så kan jeg lidt høre, at Rasmus også griner, så jeg sådan... Ja, det er også lidt sjovt, faktisk. Ja. Jeg tror bare, jeg var så rystet over, at du lige pludselig faldt sammen. Jeg har sådan slet ikke set, at det er sådan virkelig, eller sådan... Ja, og så er det bare, at jeg havde snart derop. Jeg var sådan, at jeg havde brug for at jeg skal sove. Ja. Ja, det er fordi, jeg har et meget dårligt sovehjerte. Jeg tror, jeg er svært ved nogle gange sådan lige at... Og jeg tror, min er ikke sådan mit kontrolbehov. Jeg tror mere, min er sådan, at jeg har sådan lidt tankevandringer og mylder nogle gange. Ja. Så nogle gange kan jeg have lidt svært ved at holde fokus der, hvor jeg skal, men jeg har ikke sådan svært ved at sådan give mig hen, tror jeg. Nej. Nej. Og vi prøver det bare af, eller vi gør det. Det gør og vi. Så ser vi, hvor oplevelsen er. Jeg flyver rundt op i løbet. Ja, lige om lidt. Ja. Men altså, der sker noget inde i dig, og det er så fint. Ja. Så er det værre, at man skal have en anden dag, eller at på et andet tidspunkt, når man sådan lige har bundfaldet af sådan, okay, det var faktisk, jeg kan føle noget, og næste gang, så bliver det bare bum. Men kan nogen have lidt nemmere ved at slappe af, når det er, at de er alene sammen med dig, for eksempel? Eller har det ikke nogen indflydelse, at jeg måske sidder her for sine? Altså udgangspunktet er, at når jeg har været alene med folk, så har det været terapeutisk. Okay. Og terapeutisk, så går man ikke hen og siger, jeg hiver nej, folk i armen. Okay. Okay. Der lader man folk gå i en trance helt langsomt. Så er man sikker på, at ens klient er der, hvor man skal være. For er vi ikke der, så kan man heller ikke snakke med underbevidstheden og få nogle ting ud af det underbevidstheden. Jeg tror, jeg vil have meget nemmere ved, hvis jeg var sådan fuld, tror jeg. Ja. Ja, det tror jeg. Det er en idé, jeg har. Og det kan både være ja, og det kan også være nej. Ja, okay. Fordi når du er fuld, har du svært ved at koncentrere dig. Og det kræver lidt koncentration i også at kunne holde klar fokus og sådan noget. Makes sense. Ja. Dog til mit show var folk en lille smule fulde, så det behøver ikke være en forhindring. Men en af tingene er, at i min uddannelse, lad nu være at lave det på for fulde folk. For du får ikke noget ud af det. Fordi alle fulde, de vil sådan, kan du ikke give mig en hypnose? Jo, det kan jeg godt, har jo lyst til det i virkeligheden. Ja, okay. Så nej, nu skal vi bare tage røven på ham. Så sådan, altså, okay. Ja. Og så er det mig, der står og sådan, se, du kunne ikke gøre noget. Nej, okay. Altså her, du vil jo gerne, og jeg kan også se, at du lader gå med på det. Bare tankerne om alt det andet med nogle forslag om, at dine hænder sidder sammen, det er så for grænset lige nu, fordi at du er din indre konflikt. Yeah. At jeg kan følge det tankegangen, men jeg kan jo bare gøre sådan her. Og det er jo det. Det kan vi bare. Yeah. Fordi jeg tror også, når jeg tænker over det, så havde jeg også lidt svært ved nogle gange at holde fokus. Men det har jeg generelt, hvis jeg tænker pludselig på noget andet, så er jeg sådan, faktisk skal jeg tilbage, så er jeg sådan, hvordan kan jeg ikke bare komme tilbage?
Og sådan, nu er der lige sket mange ting, så... Ja. Jeg ved ikke lige... Fordi jeg vil fucking gerne, altså sådan... Og det kan nogle gange også være den der konflikt. Jamen, jeg har set det så mange gange, ja. Og så bliver man for ivrig, ja. Ja. Og jeg vil, ikke? Og sådan, man ens bevidsthed siger, jeg skal. Men selvfølgelig skal man ikke noget, hvis der er noget andet, der siger det. Så det giver mening, at du siger nej, det se. Ja. Så der er ikke noget der i det. Lige... Måske. Okay. Så du gør ikke mere, end du sådan selv føler for. Nej. Og det er du cool med. Ja. Godt. Kan du sætte dig en lille smule længere ud, Rasmus? Det kan jeg. Perfekt. Og det samme til dig. Introen er, at du vil til enhver tid kunne holde balancen. Du vil ikke falde for mange steder hen. Skulle du alligevel falde nogle steder hen, så er Signe lige ved siden af, der kan gribe dig. Eller jeg holder fat i dine skulder, så du sådan ryger max ned på Signes skulder. Lad være savl på det, for hun er ret glad for det. Ja, det ved jeg. Så ingen tis på gulvet, ingen savl på gulvet. I hvert fald ingen tis. Det er perfekt. Cool. Og det var i benene, at du mærker den der ro, ikke? Jo. Og det vi vil frem til, det er bare, at du mærker det, og det eksploderer op i hele kroppen, og du sådan får sådan en følelse af, jeg får lyst til bare at mærke roen og give slip og mærke det hele. Og igen, må jeg prøve at mærke din arm, om du også er god til nu. Skal jeg nok. Vi ser bare sådan her. Cool. Og du slapper også allerede rigtig godt af. Du kan også lige prøve at mærke det her med at trække vejret rigtig godt ind og hele vejen ned i maven. Og når du så puster ud, så bare mærk allerede, at der faktisk bevæger sig noget ind i dig. At allerede der falder der en vis ro, en vis fornemmelse af, at det vil være dejligt. Bare ryge ind i sig selv. Bare ryge fuldstændig ind i sig selv. Og så fokusere på den her hånd, jeg har her. Bare fokusere lige præcis. Og bare blive ved. Blive ved. Og om lidt, når du hører ordet sov og eller der sker noget pludselig, vil du bare falde hen og give fuldstændig slip. Så. Dybere. Bare mærk, hvordan armen bare også får lyst til at give slip. Og bare ryge endnu længere ned. Og også den her ryge endnu længere ned. Bare gå endnu dybere, endnu mere ro. Bare mærk, hvordan i hele kroppen, at du bare mærker den her ro og den her afslappethed, der gør, at du går endnu dybere. Bare endnu dybere, endnu mere afslappet. Endnu mere afslappet. Dybere. Lige præcis. Og alle de lyde, du hører omkring dig, vil bare blive til endnu mere afslappethed. Og vil gøre, at du kan gå endnu dybere ind i dig selv. Lige præcis. Bare mærk roen. Omgivelserne omkring dig. Bare gør, at du slapper endnu mere af. Og næste gang, du vil høre ordet sov og eller der sker noget pludseligt, vil det bare gå endnu hurtigere og endnu dybere ind i hele kroppen, og du bare giver slip og slapper af. Men så også på 3 vil du åbne øjnene og være fuldt til stede. På 1, 2, 3. Bare rejs dig fuldstændig, ja. Dejligt sted at være, ikke? Jo. Og du var stadig sådan til stede her? Jeg tror, at... jeg er sådan helt tung i hovedet. jeg tror, at jeg havde sådan en... godnat. jeg havde sådan en følelse af, at det var mere min krop, end min hjerne, der slukkede. Ja? Ja. Perfekt. Ja. Det kunne være fedt, at det gik endnu hurtigere, endnu stærkere, ikke? Jo. Lad os bare prøve igen. Ja. Og gøre det, lige præcis. Og bare... Lige præcis. Og bare mærke roen. Og fokusere igen på den her hånd. Bare fokusere. Så. Dybere. Og næste gang du hører oversov, så vil den her hånd altså selv ryge derud og bare give fuldstændig slip. Og få dig til at gå endnu dybere, endnu mere afslappet. Og bare mærke roen, omgivelserne. Det hele går bare ind i et og gør, at du bliver endnu mere afslappet og endnu mere rolig. Lige præcis. Men igen på 3 vil du være fuldt til stede på 1, 2, 3. Bare rejs dig. Super godt, ikke? Dejligt. Så. Dybere. Bare mærk roen. Åbn dit kreative sind indenfra. Mærk, at det begynder at blomstre. Vi kan lege lidt med tingene. Og bare kan mærke, at det hele bliver fantastisk. Bliver endnu mere afslappet. Endnu mere rolig. Dybere. Og så prøver du lige at komme fuldt tilbage på 1, 2, 3. Super, ikke? Jo. Noget ubehag? Nej. Så. Dybere. Og endnu dybere. Lige præcis. Bare mærk roen. Mærk det hele omkring dig. Det er fantastisk. Lige præcis. Mærk, hvordan det hele er bare dejligt. Og så prøv at tænke på, at lige nu de her to hænder, de er bare dyppet ned i sådan et par limspande. Et par fantastiske limspande, som bare gør, at hvad du end holder fast i lige om lidt, så vil du bare sidde fuldstændig fast på det. Fuldstændig fast. For det er sekundlim, der bare virker sådan her, og det bare bliver klistret fuldstændig fast. Og om du prøver at forsøge at få det fra hinanden, så vil din hånd sidde fuldstændig fast. Og giv mig et lille nik, når du tænker, det er dyppet ned i de her spande.
Lige præcis. Så på 1, 2, 3. Åbne øjnene. Bare rejse dig op. Hvornår har du givet sidste gang et rigtig godt håndtryk til Signe? Det er måske den første gang, tror jeg. Du har lige noget på næsen. Kan du ikke lige prøve? Ja. Det er perfekt. Prøv lige at give hende et håndtryk. Bare mærk, hvordan det sidder endnu mere fast, den her hånd. Og Signe, bare give slip, hvis... Perfekt. Prøv at sætte dine hænder sammen. Vi kører dem sådan her. Lige præcis. Og sæt dem hen imellem hinanden. Leg stadig med, at det her lim, det lige skulle have lov at virke lidt, så det bare sidder endnu mere fast, endnu mere fastere, hårdere, hårdere. Prøv bare at tage dem fra hinanden. Prøv at forsøge. Og så. Dybere, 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 dybere. Lige præcis. Gør det allerede godt, Rasmus. Bare giv endnu mere slip. Endnu mere slip og endnu mere afslappet. Mærk roen. Mærk det hele omkring dig. Og sådan lige om lidt, når nu jeg tager og rører dig på din venstre arm, så vil du bare begynde at mærke sådan en kilden inde i dig selv, og du kan måske slet ikke holde sådan latter tilbage, fordi det er simpelthen for dumt, at hver gang jeg rører din venstre hånd, så vil du få lyst til at grine. Det er sådan virkelig syret at mærke det der grin. Det der kæmpe grin, du nogle gange får, når noget bare latter lidt. Måske allerede nu prøv at forestille dig sidste gang, du så noget, der var virkelig, virkelig, virkelig sjovt, hvor tosset det bare var, og hvordan det bare skabte en latter inde i dig. Det er lige præcis den der følelse, skal jeg bare frem til lige præcis, så det vil blive endnu værre, når jeg så rører på din venstre hånd lige om lidt, så vil det blive endnu værre, den der følelse, du lige havde der, den vil bare eksplodere inde i dig, lige præcis, og bare blive ved med at mærke, hvordan den bare vokser, og det bliver bare dummere og dummere, men det er simpelthen så sjovt, det er simpelthen så sjovt, det der sker lige der, og det bare vokser og eksploderer, og du slet ikke kunne holde grinet tilbage, og slet ikke når åbner øjnene igen, fordi det der, det er da bare sjovt. På 1, 2, 3, prøv bare at åbne øjnene. Altså Rasmus. Hvad så Rasmus? Må jeg lige prøve? Hvordan er det, at jeg prikker sådan lidt her? Dejligt. Er det dejligt? Ja. Ja? Og det er slet ikke sjovt længere? Jo. Er det sjovt? Og prøv bare at mærke med det der grin, ikke? Det der grin vil bare gøre, at du går endnu dybere og endnu mere afslappet. Og prøv bare at mærke, hvordan det er sjovt at grine, imens du har lukket øjnene, fordi det er sgu da tosset. Jeg er sgu da tosset, og er det så sjovt. Og lige om lidt, så falder du ned og savler på Signes gulvtæppe, og det skal du huske, det må du altså ikke. Rasmus, på 1, 2, 3, bare åbne øjnene og lige komme op igen, og falder mere og mere sammen. Oh, det er fantastisk, ikke? Hvor kommer den der latter fra? Det ved jeg ikke. Nej, det ved du ikke. Det var bare lidt fjollet det hele. Du skabte noget inde i dig selv, i hvert fald. Ja. Ja? Er det noget, der... Det var meget mærkeligt. Fordi at jeg følte mig i det, samtidig med at jeg følte mig til stede. Jeg kunne mærke, at først så virkede det ikke. Og så var jeg sådan... Jeg ved ikke, jeg prøvede bare at åbne mit sind, og så var det som om, at jeg kunne først mærke, at min sådan, smilebånd begyndte at køre sådan lidt op, og så var jeg sådan lidt sådan, nu føler jeg det sjovt det her, nu føler jeg det mærkeligt. Ja. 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 Så der skabte noget inde i dig? Der skete et noget, men det var som om, at det virkede bedst for mig, da jeg havde hovedet dernede. Ja. Der kunne jeg mærke, at der kørte et eller andet. Ja. Som regel også med lukkede øjne nemmere at forestille sig et eller andet med. Om det var med dine kammerater eller noget selv. Altså skaber noget inden i folk. Så det giver god mening, at alting er bedre med lukket øjne. Ja. Hvad siger du, Signe, når du ser Rasmus der ved siden af? Ja, helt tung i hovedet. Jeg synes, det er så for sjovt ud, hvordan man sådan... Jeg ved ikke, om vi begge to, vi er måske meget sådan... Altså, vi kan godt mærke lidt, men jeg føler ikke... Jeg ved ikke, om du er der 100%, eller er det der? Nej, jeg kan godt mærke, at det er som om, at min krop, altså er der mere end mit hoved, men jeg tror det er sådan noget, jeg godt kunne trænes til at blive bedre til. Jeg tror også, fordi det er så nyt for os begge to, så er man sådan både sådan lidt, jeg tror også, der er lidt det der sådan forventningshåb for, at der skal ske noget, man rigtig gerne vil det. Jeg tror, når du er rigtig meget i statet, at du bare altså er i dine ord, er i følelsen i dig selv, så tror jeg måske, det bliver nemmere. Ja. Men der er selvfølgelig nogen, der er så modtagelige, at de bare kan gøre det sådan her første gang. Men altså, jeg tror også, at vi begge to godt have sådan lidt følehorn alle steder på en gang lidt nu. Ja. Ja. Men jeg kan godt mærke, at der er del af det, hvor jeg har været i det. Altså, jeg kan også godt mærke, at jeg er sådan tung i hovedet lidt på en anden måde. Altså sådan, det var rart lige med sådan en tur, inden man skal ind og vugge.
Ind og vugge? Ja, ind og sove. Nå. Ja. Og vi kan også lige lave sidste sjov ting på at rejse dig op, Rasmus. Ja. Og igen, så vil du holde balancen selv. Du vil falde lidt hen over, og jeg skal nok tage fat i dig. Og skulle du dejse fuldstændig sammen, så tager jeg og skubber dig stille og roligt tilbage i sofaen. Okay. Så du ikke får lov at ligge og savle på den nye flotte tæppe. Ja. Ja, er du frisk på det? Og alt er godt, og det bliver samme følelser, og du kan bare mærke det på en anden måde, når man står op. Mm. Cool. Jeg ved, med en høj fyr. Yeah, I know. Så alt er godt. Men prøv at slappe af på samme måde, som du gjorde før. Bare give endnu mere slip i den her hånd. Og bare kigge her. Bare kigge. Så. Det var lige præcis. Bare give endnu mere slip, og bare mærke, hvordan jeg lige holder balancen på dig. Og hvor dejligt det bare er. Og du også selv kan holde balancen og lige skubber lidt tilbage. Og du bare holder balancen fuldstændig selv. Prøv bare at forestille dig lige om lidt, så tager vi den her hånd ud. Og så prøv bare at lukke hånden. Fordi det, der sker, det er bare at lukke hånden til. At du har en hel masse balloner, og hold hånden her. Og de her balloner, det er bare sådan nogle kæmpe store heliumballoner. Nogle kæmpe store heliumballoner, der faktisk begynder at trække din arm. Bare træk den langsomt højere og højere, fordi det er nogle kæmpe, kæmpe store heliumballoner. Og hver gang du hører et lille plop, så kommer der lige et par heliumballoner mere. Lige præcis, og du vil bare mærke, at den her arm bliver bare lettere og lettere og lettere. Får bare lyst til at svæve langsomt med op med de her heliumballoner, for der kommer plop, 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 flere og flere, lige præcis. Prøv at se, hvordan det bare er. Og du kan måske bare visuelt prøve at kigge op på de her balloner og bare tænke, fuck, nogle vilde balloner, de er gigantisk store. Lige præcis, de er bare gigantisk store. Og du kan måske endda fortælle mig, hvordan de ser ud, og hvor store de er. De røde. Ja, så sådan nogle inden for Tivoli, store røde balloner. Mm. Er der nogen af dem, der måske har nogle figurer, altså nogle inden for Tivoli, bare i gigantisk størrelse for? Mm, de er helt runde. Er det ikke bare dejligt? Føles det ikke helt fantastisk? Vil du også have nogle balloner i den anden hånd? Man kan jo lige lukke hånden her. Prøv bare at mærke allerede nu, hvordan de får også bare hånden til at svæve. Og får hånden til at svæve højere og højere, fordi plop, plop, der kommer bare endnu flere balloner, der bare får dine arme til at svæve fuldstændig op. Og du vil få følelsen af, at du bare er let, og du nærmest bare kan begynde at svæve med. Og forestil dig, at du bare begynder at svæve stille og roligt i din egen kontrol. Lige den højde, du kan lide at svæve hen over jorden, men at det bare føles fedt i hele kroppen, hvordan du bare svæver afsted. Og så bare begynder at svæve stille og roligt ned, for om lidt på 1, 2, 3, så vil du om lidt åbne øjnene og lige lande stille og roligt blødt på jorden igen. På 1, 2, 3. Bare åbne øjnene. Hvordan var den følelse? Meget mystisk. Ej, meget mystisk. Jeg kan jo mærke, at jeg føler, at jeg er stadigvæk til stede, men der var en ting i min arm, hvor de, når jeg der slappet af naturligt, så kiggede de bare opad. Ja. Ja. Du snakkede også lidt, så... Ja. Rigtig fint sted at være. Ja. Ja. Kunne du mærke det i kroppen? Eller blev jeg kan godt mærke det i kroppen. Altså, prøv bare lige her og sov. Dybere, dybere, dybere. Lige præcis. Bare slap endnu mere af. Bare gå endnu dybere. Endnu dybere. Lige præcis. Så bare mærk roen og omgivelserne omkring dig. Og lige rejse dig en lille smule op igen, så du selv kan holde balancen, så det også føles rart at stå her lige præcis. Bare mærk roen omkring dig. Ind i dig selv. Omkring det hele. Og lige præcis. Prøv bare på tre at åbne øjnene. På 1, 2, 3. Bare åbne øjnene. Der skete lidt mere med lukkede øjne, som du siger. Ja, jeg har bedre ved at bare gå ind i min krop. Jeg kunne nærmest ikke bare sove, føler jeg. men altså, jeg føler, at det er nemmere at sådan, være i mit rigtige mindset, når jeg lukker mig selv inde. Ja, ja. Det giver mening. Ja. God mening. Og det var helt vildt, især med den her hånd, hvordan det var, at sådan, før at jeg egentlig følte, at jeg skulle mærke, at jeg kunne begynde at mærke, at den gik sådan opad. Altså, som om jeg sådan følte, at jeg slappede mere af, end den var heroppe, end jeg gjorde hernede. Ja, ja. Så den føles lidt afslappet. Ja, det var sådan lidt mystisk. Ja, cool. En aller sidste ting om lige her igen. Og bare kig her. Så dybere, dybere, dybere. Nu snakker du om, at du føler dig tung og alt muligt. Og sådan skal vi ikke have det, fordi resten af din dag, der skal jo bare være fuld af overskud. Så det her, det er en lille gave til, at du har været med til det her. Prøv at mærke allerede nu, hvordan der bare strømmer energi ind i dig igen. Måske endda forestil dig, at du sætter dig ind i sådan en lysportal, og i den lysportal, den begynder bare at pumpe dig med energi, som når du kender det fra at ligge i solen.
Måske endda er det et bedre sted at ligge og fylde energi op, at du bare mærker solstrålerne, den perfekte varme på hele kroppen, som bare fylder dig med energi og overskud. Overskud til nu, til resten af dagen, i morgen, resten af ugen, at du bare vil være fuld af overskud og energi, og du får bare klaret de ting, og måske også nogle af de ting, som du normalt ikke får klaret, fordi at det bare er fantastisk. Du finder lige overskud, og så gør du det bare. Og bare mærke, hvordan det bare blomstrer ind i kroppen, og den her healing bare sker helt af sig selv. Også når jeg igen er gået herfra, så vil jeg bare kunne videre blomstre derud af og mærke, at der sker et eller andet ind i mig, og der er noget, der gør, at jeg bare får lyst til nogle flere ting, og mere energi og mere overskud. Lige præcis. Bare vær i den her portal og ligge i solen, og mærk, hvornår du bliver fyldt helt op. Helt op for energi, så alt er bare godt igen. Og så giv mig et lille nik, når du føler, nu er det hele bare fyldt fuldstændig op. Og husk lige at mærke efter hele vejen ned fra fødderne, hele vejen op igennem benene, hele vejen ud i armene og hovedet og maven. Lige præcis. Og når du selv føler dig klar til at være fuldt til stede igen, så kan du bare i dit eget tempo åbne øjnene, være fuldt til stede og bare allerede mærke en meget mere energifuld Rasmus. Og lige få lov at komme fuldstændig tilbage. Ja? Jeg tager lige en tur. Ja, men jeg skal samle energi til, at jeg skal træne i dag. Ja. Ja. Men jeg skal lige tilbage. Men, ja. Det er som om, at min krop, den er meget energisk. Det er bare mit hoved, der lige skal med. Ja. Ja. Og det skal nok komme. Ja. Og det vil fortsætte. Ja. Med at det energi skal nok komme. Ja. Muligt for når man ved og gider ikke ned at træne, når man så har været ned at træne, så er der bare boostet op på et eller andet niveau, ikke? Og andre gange er man død. Ja. Det. Så men det tænker jeg faktisk er muligvis lige det hypnose. Ja. For i dag for i Hey, hvis du har fulgt med helt hertil, så har du i hvert fald set en god lang video omkring, hvad hypnose det er og hvad det ikke er. Der skete et par ting lige inden vi skulle i gang med nogle optagelser, som gjorde, at det muligt ikke var, at de var lige så modtagelige, som man kunne have håbet og forventet. Men de fik da dog noget ud af det, og jeg synes bestemt, hvis ikke du allerede gør det, gå ind og følg både Signe og Rasmus. Og vi har også aftalt at lave en part 2 for at se, om de ikke er endnu mere modtagelige, når nu det lige kan bundfalde, og de ved, hvad det i virkeligheden er. Så følg med på min kanal, så kommer der nok mere ud. Og husk, hvis du har en eller anden idé eller et forslag til, hvem jeg skal gå ud og besøge som din næste, så skriv i kommentarfeltet. Så ser vi på, om vi ikke kan komme ud og besøge nogle flere og lave mere sjov med hypnose. Rigtig god dag derude. Vi snakkes ved.